Ikke nu. Hej og velkommen til en challenge. Sådan en challenge, hvis det er, at Den der sidst drikker colaen, og Andreas han er også med. Ja, vi ser ham her. Den der sidste drikker den skal lave Ice Bucket Challenge. og det var der med til at vand med. Kommer der ikke til at være to, der gør det? Nej, det er kun én. Kun den sidste. Okay, er I klar? Du må sgu da ikke allerede drikke noget. 3, 2, 1, nu. Altså, jeg er pisse ligeglad. Jeg vil gerne lave det. Det sviger bare mega meget i halsen. Eller? Altså, jeg gør det ikke, hvis der ikke er en anden, der også gør det. Jeg gør det. Jeg siger, at der er to, der skal gøre det. Så bliver det også, Asger. Din mave. Okay, det bliver mig, Andreas. Jeg vil så ikke bare begge, Asger. Jo. Og klippene kommer lige om. Lige nu. Hej og velkommen til en video, der hedder Ice Bucket Challenge. Kan man godt se os her? Skal vi stå herovre af? Og skal du have nok? Jeg har fandme. Har du? Hvor meget er det i din? Det er nok. Okay, godt. Okay, det er Ice Bucket Challenge. Ja. Jeg gør det bare, fordi jeg havde lyst. Så vi laver sådan en cola challenge. Okay. Okay, 3, 2, 1. Og det er anden gang i dag. Det går her med maven! Jeg står sådan her med det fucking gang! Lol, Oscar, prøv at høre. Hvad? Lad lige være med at hoppe. Jamen, jeg har det. Det var bare det for i dag. Hej. Kan man godt se os her? Skal vi stå herovre af? Og skal du have nok? Jeg har fandme. Har du? Hvor meget er det i din? Okay, det er Ice Bucket Challenge. Jeg gør det bare, fordi jeg havde lyst. Vi vil lave sådan en cola challenge. Okay, 3, 2, 1. Lad lige være med at hoppe.